Jeg er lige vågnet. Som I kan se, min seng er helt rodet. Nej, det kan jeg ikke se, vel? Men jeg vil bare lige lave en lille... Eller, jeg skal mødes med nogle venner, når vi skal ud shoppe og sådan noget, så jeg vil bare lige lave en lille hurtig hvordan, hvad jeg skal have på og make-up i det. Så jeg vil lige starte første. Selvfølgelig skal man jo, når man skal lægge make-up, så skal man sætte hår op. Det var min stik, så jeg skal bare lige bruge en lille stik. Så altså når jeg sådan, jeg kan sige det, tager mit hår op, altså jeg laver ikke noget specielt, jeg laver bare sådan en lille grim knold, eller hvad man kalder det. Så kan finde noget kig. Så skal jeg bare sådan her. Så bare ud med den. Jeg har pandehår, så det skal vi nok også lige sætte op. Sådan. Hvad det er nu? Ej, nu tog jeg den dårlige hoved. Okay. Så lad os starte med at komme i gang. Det første jeg bruger, det er, at jeg bruger sådan en brun creme her. Den er fra, den er fra MAC, og den er helt ny. Det er en helt ny, de har lavet, eller hvad det er, jeg ved ikke. Ja. Og jeg bruger den her. Der er mange af jer, der bruger sådan en pensel, men jeg synes, det er meget lettere her. Jeg bruger sådan en, så jeg tager den altid her. Og sådan her næsen. Og tager den også herned. Fordi altså for at dække alle de ting, der jeg har der. Og så tager jeg den også op her ved øjenbrynene. Fordi at jeg har ikke lige fået plukket mit øjenbryn, så det... Undskyld. Så jeg gør ligesom her. Jeg spørger... Ej, hvordan vil jeg lægge med kan næsen. Jeg gør det faktisk. Grunden til at jeg gør det med næsen, det er, hvis jeg har en bums eller sådan noget, så man også gør næsten smallere. Det er super godt. Det er godt. Undskyld, jeg lige kigger. Men my little dog came. Ej, hvorfor snakker jeg lige på svensk? Så skal jeg bruge en bud af... ja. Den er meget brugt, som I kan se. Sorry. Jeg bruger ikke meget puder, jeg ved ikke hvorfor. Men det hjælper mig jo ikke. Jeg synes, jeg er meget bleg. Så når jeg tager på ferie meget tit, så er det sådan lidt underligt, men det er bare mig. What the fuck, hvorfor er jeg så brugt den, når jeg er så bleg? Nå, det er så ikke noget med kameraet, jeg gør. Jeg bruger, altså ikke sige som jo, selvfølgelig så bruger jeg mascara. Kan jeg bruge min anden mascara hen? Der. Sådan en leopard. How? And I use this. Og så bruger jeg den her. Så jeg kan få den op der. Den stram. Sådan. Man laver bare lige en lipgloss. Eyeliner. Og lipgloss igen. Jeg tager bare lige en eyeliner, bare lige og gør sådan her. Jeg bruger ikke meget eyeliner, jeg bruger bare sådan en lille en. Så en lipgloss. Og den der. Super snap. I skal se det seje. Så der er sådan lys inde i den. Det er mega nice. Og det er bare sådan en, der får den til at skinne.
Så det er min sminke og tøjet, eller hvad man kan kalde det. Vi ses derude, og nu er jeg så ude at shoppe, og så med min næste video, skal jeg have noget andet tøj på. Hej! Så jeg elsker jer!